så fandt jeg dig endelig. Det er så det, jeg har lavet indtil videre. Det er meget godt. Hvad skal vi så lave nu? Vi skal lave næste scene. Her, tag den her. Hvad skal der ske? I den her scene er du den onde fyr, og jeg, den gode fyr, har trængt op i et hjørne, og så skal jeg til at dræbe dig, okay? Jamen, hvad skal jeg sige? Jeg er altså ikke så god til skuespil. Vi finder på noget. Luk lige døren. Okay. Okay, den filmer. Sæt den hen i hjørnet. OK. Yes. Lev dig ind i rollen. Nej, du må ikke skyde mig. Jeg er så god til det, jeg gør. Kan du ikke se? Jeg vidste ikke, der var andre her. Er det ikke dig, der hedder Thomas? Jeg hører, du er ret god til det der med lydteknik. Jeg tænkte på, om du ville hjælpe mig med noget i morgen. Er I klar? I ved, hvad I skal. Filmer du? Ned med dig. Bitch! Du er syg i hovedet! Kom med mit kamera!